Vi har blandet sæbe og vand sammen, så det bliver til sæbevand, og det vender nu her i vores lokale. Nu har vi hældt sæbeskummet og sæbevandet ned i vulkanen, så nu vil vi putte bagepulver i. Og der skal spires 4 spiseskefulde i. Og så skal der eddike i. Spiseeddike. 2 dl. Og nu begynder den så at... Nu går den ned i jordbruget. Det er et smukt syn.